Hej Hanne. Ja, tillykke med fødselsdagen. Jeg håber, I får rigtig mange hyggelige timer i aften med alle tøserne. Ja, det kan godt være, at det først bliver kl. 12, Henrik, på den er sat i gang. Men rigtig hjertelig tillykke, for jeg elsker dig, skatter. Nu skal jeg ud på en længere cykeltur i dag, så håber du får en god aften, og jeg får en god dag. Hej.